Hej. Mit navn det er Nikolaj. Og jeg har udtænkt mig en plan om, hvordan alting det skal være i Danmark. For eksempel først så skal vi indføre obligatorisk tudetime for folk fra ungdomshuset. Fordi vi er jo mange, der stadigvæk render rundt og tuder gammel snot. En lille dram måske engang imellem kan gøre det, at man måske bliver meget, meget ked af det, fordi der engang var noget skrald. Og det skrald, det blev så fjernet af vor Gud, Jesus, Rektum, Ribjergård kom og fjernede den bums, vi alle sammen har haft i panden de sidste 20 år. Eller hvor meget er det? Ungdomshuset er overstået kapitel. Hippier. Iværksæt liv og sted. Jeg er meget, meget ked af det, at jeg skal komme ud på den her måde. Men der er jo ikke nogen tvivl om, at vi alle sammen godt kan affinde os med det. På trods af, at der selvfølgelig bliver overflod på diverse hjemløse hjem og gøjlerhjem, og folk begynder at tage narko. Og det har det hele tiden gjort, ikke også? Ungdomshus, helvede! Er jeg træt af det? Får jeg et liv, kællinger?